Avia Rostock. We fell? Yeah. Yeah? We fell. Ja, bananbåde. Ja. Ja, men jeg kan ikke. Hvad er det, Hello, boat tour tomorrow. You wanna come with us tomorrow? Yeah, okay, så det ender I. Family want some money? Kan du tale ordentligt til din mor? Snapchat. Sig hej. Du er.
Jeg kan godt lide dem der. Kan alle deres, det var meget flot. Kan du lide dem? Jeg kan godt lide dem her. No waterfalls today. I want fish. Now it's time to eat. We went the wrong way. Now we have to go the other way. So we go over the street. It's where we will be eating. They make really good fish, and I need fish today. This woman, she's very nice. Nå, hvad det gør? Han skal lægge ud på nettet. Har du sat billedet? Han skal lægge ud på nettet, ham der. Til så hende der. Hvad er grimme? Hallo, hvad skal du? Ja, du er min. Du er grimme, mand. Hov, hov, kan du holde fingrene væk fra min fisk? Jeg vil bare tage den der. Hvad har du fået? Og en lang pomfret, vil jeg kigge. Ui! Okay. Du ved godt, du skal rette dine ben ud, ikke? Joshi. Joshua.
Sığırım. Verdiğin yolcu nereye veriyor? Buraya mı veriyor? Tamam, hala ben çıkıp buraya. Yere bak bir. Kom da şey. Morning. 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 Ha? We all put men, bro. Trip for fishing about the crab. They are catching the crab and making barbecue, and then they eat themselves. Like. You know, 1 kilogram meat. You like protein. Only one crab is enough. Same protein. Ladies and gentlemen. Yeah, yeah. Pega tu. Vamos.
Det er granatæblejuice. Der er rigtig mange. Så kan du sige, at det er dig, der har taget på. Except your eyes, no eyes, and then come outside, follow me, for the 5 minutes under the sun. Har du mudder i ansigtet? Years ago, in Bodrum, there was a king called Miletos. King Miletos had two trees children. Hvem skal ellers have is her? Ej, gjorde han også det med dig? Lav dit show. Okay. Filmer dig. Sorry. Ja, kom så. Kom nu, Noah. Skal det være Titanic? Titanic, se hvor skibet styrter. Idyt. Er du klar nu? Jeg tager mig på bordet. Du skal ikke være bange.
Det er så flot. Det er nordshår. Bliver så lækker. Bare tag noget, hvis du gør med det. Jeg Må jeg se dig? Smuk. Du er meget flot fyr. Ja. Hvor er Abby? Nå, hun er der. Hej, Abby! Hvad står der på en bus her? Ismalia. Jeg har lige set en kæmpe stor fireben. Føj for helvede, hvor den klam. Oh my god. Hvor er den henne? Den er lige her. Hold da. Sammen igen.
What's that? Bye-bye, Shitty. Gracias. Chao, chao. Joshua, come to bay. Hello.